man kan sige det sådan, i banens beskaffenhed, der gør, at man prøvestarter, hvor meget den bliver i, og hvor hårdt man sætter koblingerne op. For det er vigtigt, at den passer lige til. Og her har vi så holdopstillingen til dagens første heat i TV2's Superliga-premiere. På inderbanen i hvid hjelmfarve Tom Knudsen Holstebro, i blå Hans Nielsen Brogst, med rød hjelmfarve Jan Jakobsen Fjeldsted, og på yderbanen Lars Henrik Jørgensen fra Esbjerg i gult. Og husk så, at de farver, som kørerne har, den har klubfarven, den har de hele matchen igennem. Starterne er ved at køre under kontrol, og det bør blive Hans Nielsen i blå først ud af svinget. Men lad os se. Og starten er gået, og det er Hans, og det er Jan Jakobsen, der presser ham, men indenom i hvid hjelmfarve kommer Tom Knudsen. Flot kører der, den unge Holstebro kører. Hans Nielsen, Tom Knudsen, Jan Jakobsen og sidst Lars Henrik Jørgensen fra Esbjerg efter første runde. Ser ud til at være i god form. Det har været svært med de her varmegrader, vi har, og holde den på temperaturen. Nu kan jeg sige, at der sker et skift igen. Der så vi uden for kameraet, der kom Jan Jakobsen fra Fjeldsted, placerede Tom Knudsen fra Holstebro, og skaffer måske to meget vigtige point, for det bliver sikkert en lige match, der måske bliver afgjort i sidste heat. Hans Nielsen Brogst, 3 point. Så var det Jan Jakobsen Fjeldsted med 2 point, så var det Tom Knudsen 1 point, og Lars Henrik Jørgensen fra Esbjerg lægger ud med 0. Men som sagt, det er ikke de individuelle resultater, det gælder i dag. Det er en holdmatch, og her skaffede Hans Nielsen sin hjemklub, Brogst, som han er professionel for, har kaldt Hans hjem til forstærkning, skaffede dem i spidsen af dagens match 3 point. Her ser vi Nielsen i slow motion. Der er en god stil på Hans der. Fin balance på cyklen og det hele. Du kan se også, at jeg ser ud til, at den passer ham fint banen. Der er, og som jeg lige var inde på lidt før, det er jo svært i de her fantastiske varmegrader, vi har, og solen, som jo er dejligt, men at banen er i orden. Der så vi starten. Den gik nok lidt sløv op på yderbanen, startsnoren. Der har været et brøvl med den før, som du så, ikke, hvor de prøvede den af, men det er åbenbart lidt svært at se for dommeren op, for han sidder lige over den. Det er på sådan en kameravinkel, der ser man det. Men ja. Hans har kørt det et meget, meget godt første hjørne. Og det er jo vigtigt. Men en god start for viceverdensmesteren. Og nu skal de se i det næste heat, heat 2. Som vi er ved at gøre klar til, der skal de se den regerende verdensmester, Erik Gunnarsen, der kører fra Esbjerg, sin hjemby, holdkaptajn for Esbjerg. Her er han med nummer 1 og gul hjelmfarve, Erik Gunnarsen. Han har jo skal starte ude på banen 3, Erik Gunnarsen, så det må håbe, at snoren går rimelig bedre op den her gang, således at han ikke bliver holdt tilbage af startsnoren der. Du så det altså, Ole, som om, at snoren simpelthen gik så langsomt op, så de faktisk ikke kunne køre lige så hurtigt som inderbanen afsted. Ja, jeg så på slow motion, at den var lidt langsommere på yderbanen. Men det er nok noget, man har bemærkninger med dernede. Ja, vi kan se, at de er i gang med at ordne startsnoren dernede. Så vi håber på en perfekt start her i dagens andet heat, hvor vi har med blå hjelmfarve for Brogst, Jens Henry Nielsen, her har de det, og med rød hjelmfarve, Jan Petersen Fjeldsted, hjemmebanemanden, Erik Gunnarsen, gult, og Holstebro er Christian Ager i hvid. Tak Gunnarsen den start. Ja, han kom godt fra start, ikke? Han løftede sig en lille smule, men kom ind foran dem. Han er meget rutineret godt, og han ser også stærkt kørende i dag. Og det ser ud til, at Gunnarsen her, hvis han kan holde de der, det kan han, tror jeg, så bringer han Esbjerg markant tilbage på tavlen. Esbjerg fik jo 0 i dagens første heat, men Gunnarsen her godt på vej til at give dem 3 point. Bare en understregning af, hvor vigtigt det er blevet for klubberne at hente de bedste proffer hjem til at være det, man kalder heat leader for sit hold.
øjeblikket her. Kørende mangler halvanden omgang. Det er Erik Gundersen foran Jens Henrik Nielsen, Hans Nielsens bror fra Brogst. Og så er det med rød hjelmfarve Jan Petersen fra Fjeldsted. Kørende ud på sidste omgang. Nielsen, og der var 1 point til Jan Petersen fra Fjeldsted, og der var 0 point til Christian Ager fra Holstebro. Og det gør, at stillingen her efter 2 heat, den er, at Brogst fører med 5 point, og så er der 2 klubber, det er Fjeldsted og Esbjerg på 3, og Holstebro nede på 1 point. Ja, det lunede jo lidt for Esbjerg lige at komme med der. Det var vigtigt, at Gundersen fik den skudt rigtigt af. Og det gør han her. Gør han der, ja. Vi kan se, at han kommer godt ind foran dem og laver et godt første hjørne. Starten er meget, meget vigtig, men lige så vigtig er det første sving. Fordi hvis du laver en rimelig start og kommer ned, men ikke kommer rigtigt på sporet i det første sving, så er der tit, at der kommer andre op og overhaler dig der. Men Erik er jo så rutineret en gut, også mod de kører der. Selv Jens Henrik er også meget, meget stærk kørende, hans storebror. Han kan nok ikke nok stærk Gundersen der. Det er, der er en klasseforskel stadigvæk. Det er rigtigt. Jens Henry er jo 33 år, og han elsker simpelthen at køre speedway. Han har glæde ved det, og han er så glad for det, at han som en af de få danskere jo har prøvet at køre e-speedway. Og her kan de nyde Gundersen, som ikke, den er vel ikke så smuk, hans stil, ikke, som Hanses, men den er jo for basket effektiv. Ja, altså Hans Nielsen har jo meget sådan set ideel stil på speedwayen. Men Erik har jo, og det er noget med størrelsen at gøre lidt op, fordi Erik kan sætte lidt mere ned, hvor Hans, ved at han er så stor, skal stå lidt op i den, og det giver sådan en lidt anden kørestil. Du kan se med Jan O og Erik, de ligner meget hinanden på grund af størrelsen. Så det bliver spændende. Nu kommer der også en gut i det her hit i Rø, som jeg synes, man kan vende sig meget af. En lille frisk fyr med overskæg. Men ham får vi garanteret om lidt i billedet, men her med hvid hjelmfarve har vi John Jørgensen, en af Danmarks og verdens bedste speedwaykører, har flere gange været holdverdensmester med Danmark, og han er kaptajn for Holstebro. Holstebro har købt John Jørgensen til i år, nyoprykkerne fra Holstebro, og der ligger faktisk allerede et pres nu på kaptajnen fra Holstebro, for han skal give Holstebro 3 point her, hvis de skal være med i matchen. Der har vi med rød hjelmfarve nummer 2, Ole Hansen, så vi lige glemt af før. Ole, du var ved at sige noget om Ole Hansen fra Fjeldsted. Ja, Ole Hansen synes jeg er en fantastisk lille gut ham, og han har også været med til at give speedway sport. Det som jeg godt kan lide, det er, at de kommer bagfra og laver nogle omkøringer, og ikke mindst her på Fjeldsted, som jo er hans hjemmebane. Og han er på inderbanen, Ole Hansen, med rød hjelmfarve fra Fjeldsted. Med hvid hjelmfarve, som sagt, John Jørgensen Holstebro, så er det Kjeld Hansen fra Brogst og Kenneth Arnfred fra Esbjerg. Kenneth Arnfred har det jo ikke fra nogen fremmede, Ole, i hvert fald ikke motorblodet. Nej, det er rigtigt. Hans far har jo kørt i mange år, godt nok sidevognsløb, men også en meget, meget kendt og været Danmarksmester osv. Det smager der lidt af speedway. Ja, men det kan man sige, ja. Der er lidt gang i. Har du nogensinde kørt sidevogn? Nej, jeg har været med en gang, men det gør jeg aldrig mere. Som sandsæk? Ja. Og vi er klar til tredje start, hvor John Jørgensen på bane 2 i hvid hjelmfarve. Læg mærke til den mand. Presset er på ham. Han skal give sit hold 3 point, hvis de skal med i matchen. Og hvad der? John kommer ikke først rundt i svinget. Det bliver netop Ole Hansen, som Ole Olsen fremhed. John Jørgensen kæmper endda hårdt for andenpladsen. Og det er jo sådan, at først man skal ligge og slås om anden tredjepladsen, ja, så er eneren nu kørt. Ja, det var godt lige nok. Se, han vil nu i uden, han er på hjemmepublikummet her. For det første, John, der fik de lige et skub alle sammen, for der skulle lige være plads til ham også. Og uden for kameraet er med gul hjelmfarve Kenneth Arnfreds maskine gået stykker. Han trækker den ind på inderkredsen her, men løbet fortsættes, for han er ikke til gene på nogen. Ja, det er virkelig dejligt at se en af amatørerne føre sig frem. Det er Ole Hansen ude på sidste omgang. Ole Hansen foran John Jørgensen Holstebro og Kjeld Hansen fra Brogst. John Jørgensen prøver et sidste desperat forsøg, har hentet lidt ind på Ole Hansen. Han prøver indenom nu, men Ole Hansen afviser angrebet. Og det er 3 point til Ole Hansen. Og det er
2 point til John Jørgensen, og det er 1 point til Kjeld Hansen, og der var 0 til Kenneth Arnfred, der gik ud. Og det var jo faktisk ikke særlig heldigt for Esbjerg, at det netop var Esbjerg-køreren, der gik ud, for nu bliver de stående på de 3 point, som Erik Gunnarsen skaffede dem. Ja, du kan se her, der får han en rimelig start, men bliver lukket lidt ind. Det er sådan set John, der tager start. Nu får han lige et skub. Det er Bob ud i næste mand en gang til. Vi kører lidt længere ud. Ole siger tak for det. Jeg er kørt, fordi i dag der vil jeg være først. Og John Jørgensen er jo også fjeldstedmand og vil godt lige vise flaget her. Men fin gut John også, og en fighter, ham får vi mere at se til. Det er helt sikkert. Der har du stilen på vinderen der. Ole Hansen er Danmarks bedste amatør. Kørt helt suverænt i Superligaen i flere sæsoner. Ja, og han har jo kørt i 5 år, han har jo erfaring, og har også haft mange tilbud fra blandt andet England, men han kan godt lide den danske sommer og rundstykkerne. Det er da også dejligt. Ja, det er rigtigt. Jeg så, vi kendte, han lige gik af. Skal vi lige teste i heat 4. Med blå hjelmfarve er det Jes Frederiksen fra Brogst. I den røde her er det så Janne Pedersen. Ja, det kunne jo være helt lækkert, hvis han lige kunne miste lidt i Arno, så han kan vise, hvordan det skal gøres. Han kan jo bare lave det der. Der er ingen tvivl om, at Jano vil vise, at Fjeldsted gjorde det rigtige, da de valgte ham som holdkaptajn for holdet. Det var rent faktisk sådan, at hans fætter, John Jørgensen, som vi lige har set, kom også fra Fjeldsted, og han havde håbet på, at han skulle blive holdkaptajn. Her har vi heatinddelingen. Jes Frederiksen, Brogs til blå. Jano, Fjeldsted, rød. Så har vi en interessant kører med gul fra Esbjerg. Det er en ungar, Robert Cilic, og yderst Henrik Gustafsson, en meget stærk svensk kører. Så det er et stærkt heat, det her. Og det er Jano foran den svenske landsholdskører, Henrik Gustafsson. Jes Frederiksen fra Brogst, der nu bliver passeret af ungaren. Nej, det gør han ikke. Han får alligevel afvist kampen om tredjepladsen. Forrest Jano Petersen. Der kan vi netop se Jano Petersen i stil, der vinder lidt om Gunnarsen. Tredje omgang. Den går stærkt, den maskine, ja, der. Han er virkelig kørende, og hans materiel, som du siger, det er i orden. Og man kan se på Jano, han vil altså. Og det er jo mange gange det, der er vildt, det er vildt, det er det, der giver sejr. Du kan bare se, han bliver tænderne sammen. Nu skal I se, Marker, her kommer jeg. Fordi han er god, han kan vinde VM, ja, nu, og ingen tvivl om det, han kommer tæt på. Og her napper han. Godt. Tre første point. Og der var 2 til Henrik Gustafsson. Så var der et enkelt til Jes Frederiksen fra Brogst. Se, der går han der. Prøv at se, perfekt start han har der, Jano. Han er bare kørt vopti rundt med den, 1,5 meter fra inderen. Så passer det. Fordi han følger dem rundt lige at blokere Henrik, du kan se, som kommer op til ham. Og der kan godt se, hvis han ikke har det gode første hjørne, jamen så er Henrik der med det samme. Fordi han fik et godt hjørne også. Det gjorde Jano så også her. Han er jo rutineret. Han ved nok, hvordan det skal lade sig gøre. Og det ser ud til, at det går så stærkt derhen, at vi kunne ved, hvor tæt vi er på banerekord. Reserverne her i dag, det er Allan Hansen fra Fjeldsted i rød, så er det Henrik Sieler Brogst i blå, Lars Hammer i hvid fra Holstebro, og gul er det Esbjerg Brian Kopp. Og det er Lars Hammer, der er nået på starten med. Der så de allerede med gul hjelmfarve Brian Kopp, svært ved at styre maskinen. Lars Hammer har haft et styr de sidste uger, og er lige kommet ud fra sygehuset og er klar igen, så det er en flot styr. Så er det godt her, og han kører i øjeblikket på en Fjeldsteds Allan Hansen. Allan Hansen med en rød hjelmfarve, det er, han siger selv, jeg er faktisk kun motionist, men god nok til at være reserve hos Fjeldsted. Men Lars Hammer er vel så stærk mand, Ole, at han kan vel måske godt blive sat ind senere. Ja. Jo, men det kan man godt gøre. Han er i hvert fald godt kørende i dag, og det giver selv til det lidt der. Han har lidt problemer i hjørnerne i nogle af dem. Nu kan jeg se før, der tabte han her skædeskærm derovre. Men
kan godt. Han ser ud til i hvert fald at have fint styr på det nu. Han skulle lige ud og prøve banen først. I første omgang. Der får han de 3 point. Og der er 2 point til Fjeldsteds Allan Hansen. Der var 1 point til Brian Koch fra Esbjerg, der fik sig kæmpet godt op og placerede Brovst Henrik Sieler. De 2 point, som Allan Hansen, her ser vi lige starten, skal vi lige se, hvordan han nabber det. Ja, han får en fin start der, og får sådan set et meget godt første hjørne også. Virkelig godt. Så kan jeg se lidt senere, da han rammer et par spor der, men du ser, kommer rimelig, når du ser, den trækker lidt ud fra ham, hvis han ikke har den rutine, og ryger han lidt tættere på, jamen, så går han forbi ham. Det er det, der er forskellen på, det, på dem, vi kørende, vi her ja. Ser her, der selvfølgelig er gode kører, og så eliten. Ja. Men Ole, det er vel meget godt, at de er nær sagt kører for sig selv, for det er jo de urutinerede kører, de mindre dårlige kører, som ofte er skyld i de forfærdelige styrt, man kan se i Speedway. Ja, det er klart, det er, fordi den forskelshastighed, der er på en god kører og en mindre stærk kørende, det er jo der, det sker problemerne. Hvor man følger de med en ens hastighed, jamen, så kan man sådan skubbe lidt til hinanden, uden det gør så meget, men når hastighederne er forskellige. Du kan se det, han har lidt, hvor cyklen ligesom vil springe lidt ud af fra ham. Stakittet virker sådan set lidt som magnet hele tiden på sådan en cykel. Den skal drejes godt rundt. Ja, skal drejes godt rundt, den sender fokalkraften, så vi har tvinget dem ud af. Så de skal have godt i ørene på den. Og jeg ved, at nede i om på banerne, og, men altså alle de danske kører, vi har en anden mentalitet herhjemme til det, altså sporten, og det er jo skønt at komme i mange, mange lande, hvor man får lige fra USA og Australien og så videre, altid. Fjeldsted. Er det ikke noget, der giver kørerne nerver, at den lange pause, for de var jo faktisk klar ude på banen? Ja, det gør altså, man er sådan lige sætter sig lidt op, og det er klart, det giver lige lidt spekulation, så irriterer det en. Og nu særligt i varmen her, fordi så nogen, så begynder de at tage hjelm og alle visirer og så videre af, som vi så. For det er for varmt at sætte med på, og Men nu skulle de være klar, og det ser sådan her ud i heat 6. Med hvid hjelmfarve er det John Jørgensen Holstebro. Med den gule hjelmfarve er det vores ungarske ven Robert Schillig. Så er det Jens Henry Nielsen. Blå fra Brovst, og det er Jan Jakobsen i rød hjelmfarve fra hjemmeholdet Fjeldsted, som fører matchen. Så det er ikke så mærkeligt, at Jan Jakobsen, som vi så før med den røde hjelmfarve, være lidt bøjet ind over styret. Presset er på ham. Skaffer han 3 point her, ja, så er Fjeldsted virkelig godt på vej. Og de har jo også den vi i John Jørgensen der fra Holstebro. Det er John Jørgensen på inderbanen. Ja. Hvid hjelmfarve. Det ser på papiret ud til at blive en match mellem inderbanen og yderbanen Holstebro Fjeldsted. Tror du, John Jørgensen tager den fra inderen? Ja, han starter godt derinde, og som vi har set, hvis startsonen ikke fungerer helt, så håber vi da, at han kommer godt med det indenfra. Det gjorde den. Ja, og han er kørt igennem også, John. Og Hansen på yderbanen kom ikke med. Det er John Jørgensen, der kæmper hårdt med Jens Henry Nielsen. Det er godt presset af veteranen fra Brovst, og han går forbi. John Jørgensen kommer igen fra inderbanen. Flot speedway. Og det er Jens Henry, veteranen fra Brovst, der presser John Jørgensen. Og John Jørgensen nu foran, side om side. Her på vej ud på sidste omgang. Nu er John Jørgensen forrest foran Jens Henry Nielsen. Jan Jakobsen helt tabt. Jan Jakobsen kæmpe problemer helt uden for billedet. Det er kun godt for spændingen i matchen. Og Jens Henry har også problemer der med svinget pludselig. Jens Henry er blevet overhalet af Ungarn Robert Schillig. Og det bliver John Jørgensen. Bliver John Jørgensen med 3 point. Det bliver Esbjerg Schillig med 2 point. Det bliver Jens Henry Nielsen med 1 point. Og førende klub Fjeldsted fik et langt rundt 0 i heat 6. Bringer spændingen helt tilbage i matchen. Nu har Holstebro 11 point, det samme som hjemmeklubben Fjeldsted. På tredjepladsen Hans Nielsens klub, Brovst med 8 point, og så har Esbjerg 6 point. Lad os lige se, om startsnoren går rigtigt her. Det ser ud til, at den går rimelig der. Den
Er lidt sløvere ude nu, men den går fint. Så John får et godt, god start der. Jens Henry er også rutineret. Jens Henry, vi skal lige. Jens Henry i blå, og John Jørgensen i hvid. Ja, og han ligger ud og får lidt bien op på den, ud på siden, og så får han lidt ned i langsiden der, hvor han så kommer rundt og kan komme ind foran John Jørgensen. Og det der, og det er helt tilladt? Det er fuldt tilladt. Han kan sådan set, i det øjeblik, han ikke kan se det mere, så kan han gå ind foran. Og nu ser han ikke så godt, Jens Henry, så han begynder tidligt der. Ej, det er helt regulært. Så kommer han lidt langt ud i banen, der kommer John igen. Og John, han laver så et perfekt sving her nu. Hvor det, Jens Henry drifter en lille bitte smule der, kan du se. Han får lidt for meget bi midt i, og så kommer John op foran ham, og kan gå ind i hans bane også der. Men stærkt kørt, der kommer de begge to der. Ja, John Jørgensen har jo virkelig været tændt til den her match, for som vi vist lige var inde på tidligere, så havde han faktisk forventet, at han skulle være kaptajn for Fjeldsted i år. Men Fjeldsted sagde nej tak, vi vil have Jan O. Og så var nyoprykkerne fra Holstebro kvik og sikrede sig John Jørgensen. Det er jo de der dueller, der gør Speedway så fascinerende. Jamen, helt fantastisk, ja. Og det er virkelig godt kørt af dem, det er begge to. Jens Henry kommer fint ind foran ham. Men jeg ser, han kører måske lidt højere gear, fordi hans cykel trækker lidt længere ud af hele tiden, og det er også det, der gør, at han kan køre om ved den. Og imens er kørerne klar til heat 7. Der er vi lillebror. Her skal de hilse på lillebror, hvis herr Nielsen og Brovst til daglig jo, når han ikke kører i Brovst, er han jo holdkaptajn for Oxford. Og Oxford er faktisk førende i British League i øjeblikket. British League, der er den fornemste række i engelsk speedway. Og Hans, der havde en lidt svag sæsonstart, er kommet virkelig godt kørende igen, og han topper i øjeblikket den engelske topscoreliste. Her har vi svenskeren Henrik Gustafsson. Læg mærke til den lange manke. Det er vel ellers ikke lige det, man normalt forbinder med speedway. Nej, det er jo stil, men det har svenskerne. De kører med den stil der jo. Og ja, de har altså Henrik Gustafsson, svenskeren med det lange hår på bane 2 i hvid hjelmfarve. Inderst er det Jan Petersen Fjeldsted, så er det i gul Kenneth Arnfred Esbjerg, og det er Hans Nielsen. Jeg tror, det bliver et duel mellem Gustafsson og Nielsen. Det tror jeg også. Og det gør det, og Nielsen kommer ikke med i første sving. Nu skal han ud og kæmpe i ydersporet. Han bliver endda også presset af Jan Petersen Fjeldsted. Hans Nielsen helt nede på en tredjeplads. Forrest Henrik Gustafsson, den svenske landsholdskører. Han går godt. Nu kommer Nielsen. Godt kørt indenom Jan Petersen. Kan Nielsen nå op? Ja, lad os nu se, for han satte så hårdt, det er Hans. Men jeg kan se, at Henrik, han kører en flot linje, og er jo også en erfaren gut i Sverige. Nede bag, vi har også kamp om det. Det er Jan Petersen, der kæmper om en meget vigtig point med Kenneth Arnfred fra Esbjerg. Arnfred i den gule. Og i front haler Nielsen ind nu. Han kommer, ja, Henrik. En opgang tilbage. Jeg tror, det kommer til at knive. Det skulle gøre, hvis Henrik han ramte et forkert spor. Og så, det gjorde han ikke i det sving i hvert fald. Så nu ser vi så næste gang. Tilbage. Og så er Hans der. Han er og lige bagved. Og der Jan Petersen er styrtet i mellemtiden. Og I ser opløbet nu her. Henrik Gustafsson napper de 3 point foran Hans Nielsen. Og så var der et enkelt point til Jan Petersen. Kenneth Arnfred måtte en tur ned på slakkerne, men kom ikke noget til at op igen. Nej, her så vi Henrik Gustafsson bevise, at han er en af de kører, som svensk speedway satser på, og svenskerne er jo virkelig kommet stærkt her i de senere år. Det er faktisk sådan, at svensk ungdomsspeedway i dag næsten er bedre, eller de er bedre end dansk ungdomsspeedway. Nu ser du starten her, Nick. Du kan godt se, den smutter lidt langsommere ud, så det er også et lille handicap for Hans, men der er langt ud fra den nye bane. Og Henrik, han laver en perfekt start og et rigtig godt første sving. Og der kan du se, at Hans, han kommer med, men drifter en lille smule, for han går hårdt ind. Og der er Hans' første hjørne ikke så godt, og der kommer toeren derind i rød hjelmfarve og tager ham på indebanen. Jan Petersen. Ja, Jan Petersen, og det giver lidt luft til Henrik også. Det er det samme kampen om anden tredjepladsen, som så etteren smutter. Se, der laver Hans et perfekt en her, går ud og vender, og så laver han den lange langsid. Nu kommer han ind om den røde her. Nu skal du se opad, og det er virkelig godt kørt. Det er klart, han har den rutine, Hans. Han ved lige, hvordan han skal kringes. Skubber ham lidt ud, Jan Petersen, der, ved at han går ind og tager hans bane. Men det gør de holder jo på. Det var meget bedre først sving for Hans nu. Og der handler han også ind på Henrik Gustafsson. Jeg ser vi kampen om det vigtige tredje point. Ja.
topklubberne med 14 point. Nummer 2 er favoritterne fra Fjeldsted med 12. Så er det Brovst med 10, og det er Esbjerg med 6. Så der er lagt op til et virkelig hårdt race, netop fordi på inderbanen nu med gul hjelmfarve, Erik Gunnarsen, manden med 16 VM-titler, han skal have en sejr her, men så er Esbjerg faktisk også med igen. Så er det Tom Knudsen i hvid fra Holstebro, det er Jes Frederiksen Brovst, og det er Ole Hansen Fjeldsted. Men her er der lidt problemer for Jes Frederiksen fra Brovst. Han er under 2-minutters-reglen. Det er jo sådan, at når først køren er inde, så skal de være ved startsnuren inden for 2 minutter, ellers kan dommeren udelukke dem. Men Jes Frederiksen fremme ved startsnuren. Erik Gunnarsen, han er jo virkelig godt kørende, og han starter perfekt de her år. Så. Og fra inderen, der må han nappe 3 point til Esbjerg, og det gør han, det tror jeg helt sikkert, for starten er der i hvert fald. Han bliver presset lidt af ydersiden af Ole Hansen, men ikke nok. Der kommer den lille Ole der. Pas på ham. Det er ikke færdigt, før vi er kørt over. Han går til en... han ramte et hul der. Gik meget voldsomt til der, røg ud af banen. Ryger ned på den sidste plads, Ole Hansen, som han nu forvandler ved at forvandle til en tredje plads. Det er Gunnarsen at stoppe. Gunnarsen og motorstop. Helt overraskende udvikling her. Bringer Tom Knudsen fra den førende klub Holstebro i spidsen. Helt overraskende kan virkelig ikke bringe Holstebro til tops. Her var de på vej ud til sidste omgang. Så er det Tom Knudsen Holstebro. Så er det Ole Hansen Fjeldsted. Og så er det Jes Frederiksen Brovst. Han går godt, lille Tom Knudsen. Det er en fin fyr og har været dansk mester på mini speedway. En stærk kørende der. 3 point til ham, 2 point til Ole Hansen, 1 point til Jes Frederiksen og 0 point til verdensmesteren Erik Gunnarsen, der her trækker sin maskine ud. Ole, er det ikke en forbandet situation den? Er det ikke en lang, tung gang? Jo, det er ærgerligt, og nu Erik, han har jo nok sat sig op på at vise lidt, for at de kunne komme lidt med i matchen igen. Men der ser du starten. Og han har en god start, ikke også, og er med, og er bare kørt derhen og har fint tjek på det. Men Ole Hansen, lægger mærke til ham, han kender banen godt her. Han ved, han kan følge med ude i, og går godt efter Erik. Det er en gut, der virkelig er vant til at køre om. Ja. Det er en mand, som du tror meget. Der kan du se her, nu rammer hans forkert spor. Han går ind på Erik. Se, der løfter cyklen sig lige, og det gør, at et splitsekund... Det er derfor, koncentrationen skal være der 100%, men i det øjeblik, han rammer sådan en spor i banen, der er der bare sket. Nu kommer der en gang til her. Se, hvordan lige løfter sig 1,5 meter op der. Og Nick, det er jo noget, der handler der ved. Altså, det er sådan her. Man skal altså have føling for det der. Og gutten, han redder den fint og begynder tidligere at give gas igen, men står lidt på tværs, og nu løfter den sig en gang til. Og det sætter ham jo yderligere tilbage. For ellers er han alligevel så erfaren, at han måske kan redde den der. Han er fræk nok til næsten stærk at give gas igen. Yes, han vil du. Han kunne ikke lige have, han har tænkt, nu skal jeg lige ud, og så skal jeg lige vise gutterne, hvem der hører til på Fjeldsted. Og det gjorde han pænt og flot i hvert fald, men helt overraskende inden heat 9, som vi er ved at være klar til. Helt overraskende Holstebro i spidsen. Ja, det må jeg sige, det er stærkt. Og nu skal for Holstebro, der kører nu Christian Ager på inderbanen i hvid hjelmfarve. Og Christian Ager skulle jo egentlig slet ikke have kørt i dag, Ole. Nej, det var jo sådan, at de oprindeligt havde Bo Eriksen med, som har kørt en match i går og brækket benet. Og der er han så kommet med ind i Christian Ager. Og det er jo det, at man kører så mange matcher her, at det er klart, at så sker de ting jo, hvor man må sætte dem ud jo. Ja, her har vi heatinddelingen inderbanen. Christian Ager Holstebro, Lars Henrik Jørgensen Esbjerg, Jan Åge Petersen Fjeldsted og Kjeld Hansen Brovst. Og det er, det er sidste udkald fra Esbjerg. Det er et hårdt selskab, Esbjerg kører op i. Han misser starten lidt, Jan Åge, fordi han er ved at... ligesom nu tror jeg, vi får Jan Åge at se nede bagfra. Lad os nu se, Ole. Ja, nu får vi det rigtig hit. Ja, nu kommer han. Nu skal du bare se. Jan Åge i rød hjelmfarve. Han er på vej. Og det er jo, når det er bedst. Han gør det nu. Går indenom Holstebro-køreren Christian Ager. Det er det, folk vil se. Ja, det er flot. Og han kan gøre. Og han gjorde det inde på 2 omgange. Det er helt fantastisk. Men det er jo en gut, han mister starten en lille smule, fordi han ligesom holder lidt inden. Der er hård kamp nede i de bagerste om de vigtige point. Det er i øjeblikket forrest fra Brovst med blå hjelmfarve, Kjeld Hansen. Så er det i V
hvid hjelmfarve, Lars Hammer fra Holstebro. Og så er det sidst i øjeblikket Esbjerg og Lars Henrik Jørgensen, og det betyder næsten duel til Esbjerg her, hvor Janot går ind og får 3 point. Der er 2 til Brovst i blå hjelmfarve, der var 1 til Holstebro. Ja, man kan se, at de har fået Lars Hammer på den som reserven der. De har altså taget Holstebro, ja. Christian A. ud, ja, fra Holstebro af, så... Og Lars Hammer fik altså et enkelt point til førende Holstebro, der giver dem i øjeblikket 18. Og det er da spændende, for det er lige nøjagtigt 1 point foran hjemmeholdet, favoritterne, Jan O. Der har vi start. Der kan du se, Jan han mister en lille bitte smule der, og kommer ind, må ligesom lige undvige lidt for gul. Og så går han, vælger han at gå rundt om dem, og det gør, at han kommer for langt ud. Så er de næste to der, de kører ind om. Det er Lars Hammer der, der har fået en meget fin start, og så går Jan ind imellem dem. Læg nu mærke til, hvordan han holder yderbanen, Jan O, og så knækker han lidt skarpere i svingen. Nu skal bare se om lidt, så drej. Se, nu drejer han skarpere der, og så kører han ind om dem. Lige så fint, som du ved. Planlagt hjemmefra. Han vidste modellen der, han kører lige ud, fordi jeg er bagved lidt for stærkt. Her kommer jeg. Vender der. Og så går han ind om og laver et helt perfekt hjørne. Prøv at se, 10 cm fra den hvide linje. Og det er Jan O, lige den lille fod tilbage der, så siger han. Så er vi... billeder viser fascinationen. Helt fantastisk. Det er, og man får også at se inderbatten, han holder det. Og der kan du se, der er Lars Hammer, ved han også har lidt meget gas på, rammer sporet lidt og går lidt lige ud. Og det er det, jeg lige sagde til dig før, Nick. Hvis ikke du er 100% koncentreret, når du kører det, så duer det bare ikke. For det hele, det sker inden for splitsekunder. Når man er så tæt på inderkredsen, som jeg nu er der, det er, så skal man også stole på sig selv. Så skal man lige vide, hvad man laver der, fordi at, han skal kunne styre den rundt. Men også er det selvfølgelig forskel på, hvad bane du kører på. Nu så vi for eksempel i Vojens, hvor... Men det er ved at være kørt for Esbjerg her, fordi stillingen efter nøjagtig halvvejs i matchen efter 9 heat, den er den, at Holstebro, oprykkerne med holdkaptajn John Jørgensen og en fantastisk kørende Henrik Gustafsson fører med 18 point. 1 foran Fjeldsted, så der er lagt op til en dramatisk afslutning. Og Brovst med Hans Nielsen er bestemt også med 13 point. Esbjerg nede på 6 point. Løbet er kørt, men ellers så skal Erik Gunnarsen skal i hvert fald have 3 point her. Så kan der med lidt lykke og lidt held måske blive point til Esbjerg. Ja, de skal med helt frem der. Nu har han jo Henrik Gustafsson med også der, som vi så. Han startede godt. Henrik Gustafsson, vi har her i hvid. Banefordelingen til heat 10, hvor vi begynder på anden halvdel af denne Superliga-match. Kjeld Hansen, Brovst i blå. Jan Jakobsen, Fjeldsted i rød. Henrik Gustafsson, Holstebro i hvid. Erik Gunnarsen, gul. Eller forsøge på at gøre det bedre. Der er faktisk ikke tale om at lappe, for der er jo kørt stort set så lige op, som man overhovedet kan det. Eller Johansen vil gerne have... Start Marshallen ved at have motoren i kontrol. Rød kører hans klubkammerat. Ja, Jakobsen, og der kommer han frem. Koncentration. Og starten. Her går noget Kim Holtsom ud af banen. Og får ikke starten. Og et styrt var der. Det var... Hvem var det? Det var Jan Jakobsen fra Fjeldsted. Løbet ikke fløjtet af, eller undskyld, vinket af endnu. Skal det heller ikke, Jan Jakobsen er ude af banen. Løbet videre. Jan Jakobsen er stadig ude, og det er i øjeblikket. Er det Henrik Gustafsson for en brug, der fører foran Erik Gunnarsen. Og Kjeld Hansen for på tredjepladsen. Når Gustafsson og Gunnarsen på vej ud til sidste omgang. Jeg vil nok sige, at han er kørende, Henrik. Han har bare fået den skudt af virkelig godt, og jeg kan se selv på de svære steder på banen, der har fin kontrol på den. Stærk rut der. Det her var lidt forhjulsløft af Henrik Gustafsson til at markere sine 3 point fra førstepladsen. 2 point til Erik Gunnarsen. Og et enkelt til Kjeld Hansen Borgs, mens Jan Jakobsen Fjeldsted må gå den tunge vej med sin cykel til Ryttergården. Og tiden 62,2. Men lidt bedrøvet herfor, at vi skulle have... Får Jan Jakobsen et lift,
af Kjeld Hansen fra Brogsen. Ja. Du så jo cyklen, den lå på banen, men dommeren han skyndede der, at den lå så langt ude, at den ikke var til fare for kørende. Og det er jo derfor, at han har ladt heatet fortsætte. For ellers så kan han godt stoppe det, hvis han mener, at den ligger således, at det er et faremoment for kørende, når de kommer op. Der ser du, hvor Erik Gunnarsen er i stejl lidt på starten, kommer lidt bagefter der, prøver på at vende lidt, og så trækker han den mere rundt. Men Henrik, han har, som jeg sagde før, det perfekte første sving, og er bare kørt. Der sker styrtet, og jeg kan se, at den ryger så langt ud, at cyklen sådan set når. Det er jo fordelen ved, at man har bredden i banen, og hvor man for nogle år siden gik op og skulle have dem lidt bredere på grund af sikkerheden i, at man når at stoppe, inden man ramte barrieren. Jeg tror nok, han tænker mere på, det er jo ærgerligt med pointene og så videre, som på sig selv. Der ser du start, se Erik Gunnarsen løfter lidt, har lidt problemer der, må lige gas lidt af, og der kommer Henrik. Bob, han er der med det samme, fordi de gutter der, de skal bare have en halv meter, så er de der, og sige tak for det. Og de der klip, så vi, var han som en bedre rodeo-rytter var op og hænge på cyklen. Ja, det kan være, at vi får det en gang til, fordi så kan vi lige se, hvad der sker der. Jeg har mærke til, at Jan Jakobsen, da han var styrtet, var han meget lang tid om at komme væk fra banen. Det var vel lidt et taktisk håb om, at dommeren ville skønne, at han ikke var væk. Kan man ikke spille lidt på det? Ja, det er rigtigt nok. Jo, det gør man jo. Du kan se der, han kommer. Ved han står lidt på tværs i blå, så kommer han ind og klipper hans baghjul der. Vi er lidt ude af billedet her, men det er lige bagved der. Det er vi får ham. Se, det gør vi der. Ja, der har han ramt ham her, han var ude af tur. Så er... Men ellers et godt hit. Godt hit her, hvor vi skal ud i gang med dagens 11. heat. Og det er nu overraskende Holstebro helt klart spidsen med 21 point. Det er Fjeldsted på 17 point på anden pladsen, så er det Brogst med 14, og så er det Esbjerg på 8 point. Og John, han har jo gjort det godt, så nu er der tryk på jo. I England går det ikke så godt for ham, for, eller i hvert fald for hans klub, Coventry, som jo også var min gamle klub der. Og det er lidt ærgerligt at se, de er lidt langt ned ad listen, og det er det ellers en, der har domineret i en del år, Coventry. Men sådan går det jo, det går lidt op og ned, så nu kan han gøre det bedre herhjemme i den danske Superliga. Det må vi håbe. Her har vi heat 11, og de skal se, at Gunnarsen igen på bane 1. Så er det Jes Frederiksen fra Brogst i blå, så er det John Jørgensen i hvid, og så er det Fjeldsted Jan Petersen. Det er jo således ikke, at de må sætte taktisk reserve ind, hvis man det sidste hold og er 4 point bag efter nummer 3. Og det er de så gjort her, for vi kan se, at vi får Erik Gunnarsen gang til. Det er det, de gør med Erik Gunnarsen. Det er derfor, han får lov at køre et ekstra heat nu. Det må man kun gøre én gang. John Jørgensen er i stand til at holde fast i Holstebros forspring her. John Jørgensen med hvid hjelm. Og inderbanen, den er god her. Og her er John Jørgensen fra førende Holstebro op mod verdensmesteren. Den gang ingen stikker i venstre fra Gunnarsen. Foreløbig. John Jørgensen er også en stor fighter. Slet ikke noget at tage fejl af det. Han kommer nu godt nok et skævt ind i svært. Ja, vi er med at presse Gunnarsen. På tredjepladsen er det i øjeblikket Jes Frederiksen fra Brogst, og Fjeldsted Jan Petersen nede på sidste pladsen. Masser af støv i øjeblikket, kørende går op i på klassene, tørre bane. Gunnarsen i sikker stil på vej på 3 point. Sidste runde for John Jørgensen, Jes Frederiksen Brogst og Jan Petersen Fjeldsted sidst. Ej, du bør begynde at lige sætte tingene på plads. Ja, så er det stilen igen. Ja, her var det altså 3 point til Erik Gunnarsen. Det var 2 til John Jørgensen, det var 1 til Jes Frederiksen, og det var 0 til Jan Petersen. Og det giver stillingen her, at Holstebro fører med 23 point, Fjeldsted har 17 point, Brogst har 15 point og Esbjerg har 11. Så spændingen er bevaret her, for vi får en halv times tid, siger
for ligger residensen, TV2-residensen fra Midtfyn til Midt-Tyskland, ned til Essen, til den kæmpe store Krugerhalle, hvor danske Erik Weiss Rasmussen skal forsøge sammen med sit håndboldhold Tusem Essen at sikre sig Europapokalen for pokalen. Med hjelm for Holstebro starter som og her med rød hjelmfarve, Jan O. Petersen, verdens i øjeblikket, efter VM-finalen sidste år, tredje bedste speedway-kører, og vi har en slem mistanke om, at han måske bliver den bedste, når man afvikler VM-finalen i år i München i september på det olympiske stadion. Banefordelingen i heat 13 på inderbanen i gul, Kenneth Arnfred Esbjerg, så er det Jens Henrik Nielsen, Brogst i blå, det er lille Tom Knudsen, der er gået virkelig godt i dag fra Holstebro i hvid, og det er Jan O. Petersen fra Fjeldsted i rød. Og stillingen inden er... Jan O. Petersen er helt ude i banen. Ja, han bliver skubbet ud der, du kan se, de vil jo altså de der. Det er lige meget, om det er Jan O. eller det er Hans Nielsen. De vil med frem, og det er lækkert at se, hvor de vil altså. Og nu skal vi se Jan O. kæmpe sig op i den vanlige stil. Han er nummer 3 i øjeblikket har, og helt ned til nummer 4, nu nummer 3. Nu presser han anden pladsen, han presser Tom Knudsen Holstebro. Han har to omgange til at gøre det nu, Jan O. Den førende er Jens Henrik Nielsen fra Brogst. Flot kørt af den valgerne veteran fra Brogst. Men Jan O. presser stadigvæk hårdt, presser på Tom Knudsen. Det løb er ikke afgjort, det er helt sikkert. Så prøver Jan udenom, inden det skal være udbrødet. Og så indenom, hvor er det herligt. Og der kommer han, det er flot, flot, flot. Jan O. Petersen forbi Tom Knudsen. Og sidste sving, nu angriber han Jens Henrik Nielsen. Men Jens Henrik holder hjem. 3 point til Brogskøren. 2 point til Jan O. Petersen. 1 til Tom Knudsen og 0 til Kenneth Arnfred Esbjerg. Mens gul kører, Kenneth Arnfred slutter uden point. Og til herlig speedway. 61,4. Og vi får starten i slow motion her. Der ser du her, de kommer sådan set nogenlunde afsted alle sammen. Jens Henrik laver en god start, og de holder bare på. Jens Henrik op på vi og vi ud på Jan O. Og så bare ud af. Der bliver ikke givet ved dørene. Der er ikke ved dørene, og du kan se, hvor tæt den hele tiden trækker maskinen ud mod hegn. Så et lille skub sådan, så flytter du altså straks 5 meter. Fordi det er så hård fin en balance med at holde den ene bane. Men her er Jan O. Petersen helt nede på den sidste plads. Ja. Men det er ikke noget, der passer den 50 kilo tunge fynbo, han vil frem, og han kommer det. Vi ser, at han laver nogle fine sving der, men altså, han er langt ned i det. Der er langt op til Jens Henrik, og vi kører også. Vi ser, her laver han en rigtig flot sving her igen. Aksel Fejder. Ja, sat som meget, meget hårdt. Det er stærkt kørt af Jan O. Jeg ser vinklen der også, hvordan han drejer den, og så vender om og kører indenom. Det er virkelig godt kørt. Stillingen efter 13. heat. Overraskende Holstebro, nyoprykkerne i spidsen med 24 point. Foran sidste års sølvvinder, Fjeldsted med 21 point. Det er Slangerup, der er for... Ligesom 5. heat var, det er reservernes heat. Så der kan vi vente op og ned på mange ting. Her hvor vi på inderbanen har Brian Koch Esbjerg, Lars Hammer Holstebro, Henrik Siler Brogst og Allan Hansen i Fjeldsted. Og det er Brian Koch Esbjerg forrest foran Lars Hammer Holstebro. Men Lars Hammer Holstebro bliver presset hårdt af Brogskøreren Henrik Siler. Henrik Siler i blå hjelmfarve går forbi nu op på andenpladsen. Jagter nu den førende Esbjerg-kører Brian Koch. Her har vi Allan Hansen fra Fjeldsted. Problemer helt nede bagved. Kan godt blive dyrt i den sidste ende for fynboerne. Op nu til en hård afslutning, spændende afslutning mellem Brian Koch og Henrik Siler fra Brogst. Han kørte godt hit her, for han kører ud i det lidt løste, og nu tror jeg, han går rundt om ham. Du kan forsøge at kraft i det i hvert fald. Ja, der kom han langt nok ud. Den er lidt tungere derude i banen, og det gør også, at den bliver lidt mere, men er lidt sværere at komme rundt derude.
prøver også her i det sidste sving. Ja, der kommer han på lejen, viser den. Så det bliver 3 point. Fjeldsted med 24, vi har det her, og der er Esbjerg med 19. Og mere spændende kan det jo næsten ikke være, Ole. Nej, der er lagt op til det helt store der. Fjeldsted har Ole Hansen ude her, som jo er stærkt. De har her, du ser det her, det er Henrik Gustafsson fra Holstebro, så er det Ole Hansen Fjeldsted, så er det Lars Henrik Jørgensen Esbjerg, og så er det Jens Henry Nielsen Borst. Men Henrik Gustafsson kan vel sikre Holstebro sejren her? Ja, det går der hen af i hvert fald. Hvis han kan gå hen og nuppe det helt der, så er de kørt. Så er de ja. På førstepladsen, ja. Manden i den hvide hjelmfarve, han tager starten. Hvor kamper de næste placeringer bliver presset af Fjeldsteds Ole Hansen. Men Henrik Gustafsson får stadig. Hvor kamper mandenpladsen. Der er virkelig et slagsmål mellem de tre sidste. Ja, de går til en der, for de tæller jo alle pointene, de tæller. Gustafsson fra Lina Arki udgør den trussel. Men Henrik Gustafsson, et godt svensk køb, Holstebro har gjort der. Ja, han er stærk køb, ja, han har kun droppet en pind, så han kan holde det der. Så det er flot, men Ole han går til. Sidste omgang, Ole Hansen presser ham for spændingens skyld, skal vi næsten håbe på Ole Hansen hjemme. Han presser ham hårdt. Og tager han ham ikke, ja, så har Holstebro sikret sig førstepladsen. Sidste sving, forsøger Ole Hansen helt op i banen. Presser godt, Gustafsson. Han gør det. Oj! Oj! Han kaster sin maskine frem til sidst, Ole Hansen. Jeg sagde det nok, du. Han er gutten der. Det var helt fantastisk kørt. Sikke en fighter. Helt fantastisk. Her ser vi, det kommer nu. Og du kan se, han kører meget, meget flot ind i svingen, ikke? Og får langt ude der, Ole. Og det er meget svært, det han gør. Se, hvor lige hans cykel den er. Han får en masse bi på det, og det gør, at han kan trække sig op til ham. Svenskeren, han rammer ligesom et lille hul om lidt der. Se, der rammer han det lidt og går lidt forbi svinget. Det er Oles regning. Og der kommer Ole. Det skal man ikke gøre ved ham, når han er der. For så er det bare lige, tak for det, siger han. Nu kommer vi her. Og nu skal du bare se, han får så meget bid, at han løfter den lige op på baghjulet nu. Det er fantastisk kørt. Det er helt vildt. Prøv at se der. Det er ikke en gut der. Og ikke noget med at slå af, for det er Fjeldsted. Ja, her kommer jeg. Jamen, er det ikke flot? Er det ikke flot? Han kører over stregen i luften. Det er en mand, der vil frem. Flot kørsel. Speedway i. Ja, nu skal vi passe på med de store ord, men det var faktisk verdensklasse, det han laver der. For man skal virkelig vide, hvad man gør. Man skal stole på sig selv. Og det er svært at gøre. Lad os lige se starten igen. Han får hvor Gustafsson på inderbanen jo gør det. Rigtig fornemt. Meget, meget stærkt kørende Gustafsson og startet godt. Og der kører han der og laver et godt første sving. Ole er også godt med dernede og kommer ind og skubber lidt til gul hjelm der, kan man se, for han tænker, lad mig holde. Ser det nemlig ud. Værsgo, 33 point til Holstebro. Fjeldsted 27, Brovst 25 og Esbjerg 20. Og det betyder, at hvis Fjeldsteds Jan O. Petersen, de har her i den røde hjelmfarve, han vinder det her heat, så kommer Fjeldsted op på 30, og hvis samtidig Holstebros John Jørgensen i hvid hjelmfarve ikke får point, bliver sidst, ja, så slutter Fjeldsted og Holstebro begge på 30 point, og vi skal ud i en forrygende omkørsel. Her er John Jørgensen, og ved I hvad? Det er altså de to fætter, der skal afgøre sig. De fætter Jan O. og John Jørgensen. De kan ikke få det bedre. Og det kan blive svært for John Jørgensen, for hvem er han op imod? Jo, han har som en til venstre for sig, Hans Nielsen. Verdensmesteren og indenfor igen manden med 16 VM-titler Erik Gunnarsen. Og det bliver svært for John der. Verdens tre bedste kører skal sætte John Jørgensen ned på en fjerdeplads, og vi har omkørslen. Han kan jo gøre det, John. Jeg kan se, at han finder sig en god start. Det kan være, at han kan nuppe den derudfra, men det bliver sejt ud fra yderen. Og lille Jan O, han er på inderen, som har været god i dag, og Erik også. Det bliver forrygende. Jamen, det er ikke at holde ud i det. Det er lækkert. John Jørgensen, de kan ikke se det her. Han trækker sin cykel lidt frem og tilbage. Nu kigger de ud mod den grønne lampe. Og det er starten, og John Jørgensen får den ikke. Det er Jan O. Petersen. Det er Hans Nielsen, Jan O. Petersen. Det er Gunnarsen. John Jørgensen bagerst. Skal vi have en omkørsel? Hans Nielsen, Jan O. Petersen. Det er Gunnarsen. Verdens tre bedste fører an. Og Jan O. Petersen har ikke tænkt sig
og give op endnu, for vi skal jo have Jan O. Petersen op på førstepladsen, hvis vi skal have omkørslen. Manden med den røde hjelmfarve, Jan O. Petersen, kan han komme forbi Hans Nielsen? Det vil være lækkert for en omkørsel, men Hans Nielsen giver ikke nogen fribilletter at være sikker på det. Der er for meget intern prestige mellem vores bedste og verdens bedste kører. Halvanden omgang tilbage. John Jørgensen stadig på sidste pladsen, så det er helt afhænger af nu. Kommer Jan O. Petersen forbi Hans Nielsen? Kom så, Jan O. Nu så se, han satser mig gå langt op i banen nu, for at få noget tid rundt på yren. Det er lidt svært op, fordi Hans, han har jo altså også tunge lige i munden. Du. Sidste to sidste godt, sving. Men han satser den lille. Prøv at se. Kaster han den frem? Nej. Det lykkedes ikke Jan O. Petersen, men en flot afslutning fik vi. Der var 2 point til Jan O. Petersen, men sejren og 3 point til Hans Nielsen. Også rart at se, at Hans Nielsen ikke forærede noget væk. Der var ikke noget der. Kørte for sin egen chance og for Borgs point. Point til Hans Nielsen. Der var 1 point til verdensmesteren Erik Gunnarsen og 0 til John Jørgensen. Men en flot afslutning. Vi skal lige se starten her. Der har du en god start der, og Hans, han får jo en god start ude fra. De følger sådan set af det første stykke, men han har en god indgangsvinkel ved, han er foran og kan gå ind og få lavet et godt hjørne der. Jeg nu er også med helt på inderen, men Hans Nielsen, han er kørt. Og får fin bi i banen, det er selv inde på det. Og der satte de hårdt. Så Jan O, han prøver så at holde sig inde ved for at håbe måske, at Hans rammer lidt forkert spor og drifter lidt ud af sådan er der. Fordi banen er blevet noget mere tør nu. Du skal lidt længere ud for at kan få noget bi. Og så er du ved at være så langt ud, at det næsten opvejer sig selv. Der bliver så 3 matchpoint til Holstebro. Der bliver 2 matchpoint til Fjelsted. At vi får Borst ind på en tredjeplads med... Ja, nu han satte så hårdt det igen, og meget tæt på Hans også det. De kørte godt hit. Virkelig godt. Ja, der har de Hans Nielsen. Ja. Vanlig stil. Stærk kørende der, Hans. Ja, det var han. Ja, og fik en god start også i et vigtigt hit. Men det er det herlige, puh, jeg kom til at svede. Ja, det er jo lige ved, du da... Du har da også været noget aircondition her, ja. Men det gør ikke så meget, det er værd med dig. Ja, vi smed et par kilo, og tilskuerne fik forrygende speedway her i det sidste dagens 18. og sidste heat. Og det gav slutstillingen her på TV2's premiere på Superliga, direkte fra Fjelsted. Den har de her. Holstebro, 30 point, får 3 matchpoint. Fjelsted nummer 2, kun 1 point efter. Borst, 1 point efter, det beviser spændingen, ja. Var det må man ja, sige. Ja, det var meget, meget tæt på. Og resultatet af dagens herlige speedway-match her i Fjelsted betyder, at Holstebro, nyrebryggerne, overraskende har lagt sig i spidsen i kampen om årets Superliga-mesterskab med 8 point. På andenpladsen de professionelle Fjelsted-favoritterne med 7 point. På tredjepladsen Fredericia 5 point, det samme som Esbjerg og Brogst. De to klubber, der blev ført an i dag, er verdens to bedste speedway-kører, Erik Gunnarsen og Hans Nielsen. Og efter en dag med fræk, flot, fejende speedway, siger Ole Olsen og Nick Hoop farvel og tak fra Fjelsted.